Hey. Jeg vil lige komme med en lille inspirationsvideo. Det er i dagene op til den 1. maj, og jeg har forberedt endnu en gang forberedt en lille gruppe af folk, der har lyst til at spise raw food. Jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der efter en lang vinter har bygget en masse crap op hjemme i hulen. Bygget en masse crap op i kroppen og virkelig trænger til at få renset det ud. Og det kan man gøre på mange måder. Nogle vælger at gå op et mærkeligt sted med noget tysk teknik og få skyllet deres kolon ud. Det er personligt ikke lige mig. Eller det ved jeg ikke, jeg har ikke prøvet det. Men jeg kan se det smarte i at bare spise noget mad, der får kroppen til at rense ud af sig selv. Den er trods alt bygget til at rense sig selv ud. Og gøre det hele tiden, hvis ellers den får lov. Så konceptet er enkelt. Spis en masse frugt. Spis en masse grøntsager. Spis lidt nødder. Spis nogle spirer, hvis du har lyst til det. Spis en masse rå, plantebaseret kost. Og så kommer det helt af sig selv. Der er nogle faldgrupper. Lad være med at hoppe på stimulansvognen med alt for meget kakao og alt for meget agavesirup og alt for mange mærkelige hemmelige bær, der koster tusindvis af kroner. Men hold det simpelt. Prøv at se her. Der er masser af brændenælder til din grønne smoothie derhjemme. Det er simpelt, men det er kun ment som en inspiration det her. Jeg vender tilbage om en måned, når maj er gået. Og måske er jeg heldig, der er et par af folk, der har været med i gruppen, der vil fortælle om deres erfaring. Jeg har igennem de sidste par år spist raw food af og på, når jeg har lyst. Når jeg kan mærke, at kroppen virkelig har brug for det, fordi vores krop den har brug for sund kost. Den har brug for al den næring, der ligger i en naturlig livsstil. Og den har ikke brug for, selvom man føler det, alt det, du kan købe på tankstationen. Og alt det, der er pakket ind, og hvor der står nogle navne bagpå, som man ikke forstår. Den har brug for naturlig kost. Så sker det meste af sig selv. Og hvis du har fået lidt ud af det her, så prøv selv og kig med om en måned. Når der er gået en måned, så laver vi en lille video til. Og så kan I se, om I kan se forskel. Min lille æblekind er svundet lidt, og om øjnene blinker lidt mere. Og lad os se, hvad der sker.